Hej, jeg er Jimmy fra Street Audio. Jeg er sammen med Soundstore XL sat gang i at få lavet nogle videoer, hvor vi i dag viser, hvordan man monterer en head unit, en undersædets subwoofer og et sæt højtalere i den her Seat bag ved mig. Lad os komme i gang. Nu vil jeg lige vise jer, hvad I får med i sådan en kasse, når man bestiller et komponentsæt fra Pioneer. Det er et komponentsæt er i grove træk fire højtalere, to diskanthøjtalere og to mellemtonehøjtalere. Diskanthøjtaleren sidder ofte højt oppe i bilen, og mellemtonen sidder nede i døren. Mellemtonen, den har vi her. I det her tilfælde fra Pioneer, der har de monteret et delefilter heromme, sådan at den selv sorterer de høje diskanttoner fra på mellemtoneenheden. Og det så vil sige, at den er ret nem at montere, fordi der er bare et minus- og et pluskabel, der skal tilkobles bagpå, og så styrer den selv resten. Diskantenheden er den her lille en, som skal monteres i det her tilfælde og inde bag ved plastpanelet i A-stolpen. I nogle biler monteres det også i døren, men ja, i dag skal vi montere det op i A-stolpen. Sammen med diskantenheden der er der det her lille kabelsæt, hvor der sidder en lille modstand, som fungerer som et delefilter. Delefilter det sørger for, at man sorterer de dybe toner fra, det vil sige, at diskantenheden ikke forsøger at spille basstoner, fordi det vil slå enheden ihjel over tid. Så skal vi ikke prøve at montere det? Så skal vi have skiftet til et højtalere i den her bil. Og her der bruger vi, for at skille noget af døren ad, de her plastikværktøjer for ikke at ridse plastikken i bilen. Ofte det er meget forskelligt fra bil til bil, hvordan de her skruer de er gemt, men på nyere biler der er de mere gemt, end de er på gamle biler. Ofte så sidder der noget her ved håndtaget, som ligesom får at styrke hele dørsiden, og så ofte en eller to skruer i bunden, men det svinger lidt. Nogle gange sidder der også en under vindueskontakterne. Det gør der så ikke på den her bil. Jeg begynder at skille ad. Så er alle skruerne taget af, og nu sidder resten af døren så klikket fast med sådan nogle plastikklips. Der skal vi igen bruge det her plastikværktøj og have ind under og finde nogenlunde, hvor de klips de sidder henne. Ofte starter jeg forfra, fordi det er nemmest, og så er det bare at tage et ordentligt ryk, så det kommer af. Okay, giv mig lige et øjeblik til lige for noget af den her. Den er lidt dum. På den her bil er vi løbet i lidt komplikationer med, at man skal have hele rudehejsen med ud sammen med dørsiden. Så jeg har valgt lige at forklare, hvordan man gør, i stedet for at vise det. Når nu dørsiden kommer af her, så sidder der den originale højtaler inde bagved. Den sidder fast med et stik. Det stik tager man selvfølgelig af. Man skruer den originale højtaler ud. Så monterer man den her plastikramme i stedet for, skruer den fast i døren. Så lader man et par ledninger på det originale stik og ned til højtaleren hernede. Det er en god idé lige at være ret ops på, hvad der er plus og hvad der er minus af de her kabler, for de skal helst sidde rigtigt, ellers så kommer lyden til at være i modfase, og det lyder meget forkert. Når nu den er sat i her, så tager man sin nye højtalerenhed, sætter kablerne på stikkene, plus minus, og skruer den fast ind i plastrammen. Når det så er gjort, så samler man hele dørsiden igen, og så er man klar til at spille musik. Udover det, så skal vi jo også have skiftet diskanthøjtaleren, som sidder oppe i A-stolpen heroppe. Der vil man pille det her, hele det her plastikpanel af. Det sidder bare med clips. Det er relativt nemt. Klik af. Og så tager man stikket af den originale diskant. Og klipper det og lodder det her lille ledningsstykke på. Sådan at man får delefilteret med. Det er rigtig vigtigt. Og sætter de stik, der er herfra, op på diskanten. Det passer lige sammen her. Så kan de klikkes sammen. Hov, det var den anden ende. Sådan der. Så klikkes de bare sammen. Og så kan man
på en eller anden vis klæbe den her fast inde bagved. Man kan bruge fuge, man kan bruge noget butyl eller anden form for klæb til at sætte den fast på plastikpanelet. Og så klikker man plastikpanelet fast igen og fortsætter i den anden side. Og så er man klar.